KO, man. Oh shit. Jeg har ikke taget Marius i virkeligheden. Er det rigtigt? Er det rigtigt? We are dropping down low. Hey, hey, skur, skur. Den er meget lige, min pik. Som en landevej på en flad. Tak for 10 kroner af mere, Christian. Et godt tip til at blive streamer. Godt tip til at blive streamer. Fra mobil. Det ved jeg sgu ikke, så for at måske have noget ordentligt noget at starte med, og så... I don't know. Så er det sjovt, mens man laver det. Ikke gå så meget op i viewers og sådan noget shit der. Okay, nu tager jeg den seriøst. Altså, jeg dør sikkert noget mere. Min ja, tager det seriøst, mand. Smadrer dig. Min musse måtte få det. Altid. Rigtig meget. Jax. Jeg yes. Fucking havde Twitch Prime. Det er fucking... Ja, det var et halvt år siden, jeg spilte CSGO. Og så er jeg ikke en Twitch Prime længere. Jeg fik band for at være 12 år, det måtte man så ikke. Nu er jeg 13. Hvad er Twitch Prime, jeg snakker om? Nej, jeg ved ikke Twitch, hvad fuck snakker jeg om, puh her. Se, ja, Brian, du ved hvad jeg mener. Ja, rigtig meget. Det er rimelig usandsynligt, at man bare mister det, fordi man er 13. Jo, man må ikke lave en account som 12 år, jeg brækker mig. Top 10 saddest moments in anime. Det kan ske for selv den bedste. Jeg hader Steam, det er så dårligt der. Mobbet på 9 punkter, man. Kun 9? Det var da ikke så meget. Start. Så boss. Hey, boss. Jeg har en chance til dig, Rebus. Ja, det er godt. Stinky bomb. That is a one stinky pussy. Jeg har lige lært at beatbox. Boom. Det kunne være fucking nice, hvis der var, man sådan kunne finde sådan en supply drop i sådan... Eller man kunne kaste. En care package nærmest. Til du mobbet på en 14 stykker siden, du er så ond. Hvad fuck? Jeg er nok sur. Don't want me to see me at my most angry. Saudis. Jeg er ikke en bølle. Det er så tymmer i det, kunne man præsentere Jakob A.K.A. Jackstyle, A.K.A. Jankstyle. Oh shit, man. Oh shit. Vil du ikke godt dø? Jeg er en glad lille cowboy. Det vil jeg faktisk gerne, så tak fordi du spørger. Så er der faktisk stor pris på. Jamen det er din set. Jamen det er din set. Det var vores drejkvalitet, ved jeg ikke. Internet sutter. Hvornår starter du med at stream? I dag eller hvad? Ja. Jeg starter klokken 12 eller sådan noget shit, så jeg var live i 4 timer. Var en karakter skrald første gæld og gået? Fint, det er Avic. Glæder mig til at jængste dem i min dør. Never. Jeg er kommet for at blive desværre, så... Det er et år siden nu, er det ikke? Det er legit et år siden nu, og det folk mener, at det kan man stadig jængste dig. Det er fandme top 10 saddest moments in anime. I hele start af, så har jeg streamet over... jeg tror, jeg streamet sådan 4-5 år eller sådan noget. Nu er det min bror blive student, så ja. Vi ses, Sander. Du ser mit navn, kysser jeg min hånd. Timo. Er du 12 eller 13 år gammel? Jeg er 11. Så, I'm truth by the way. Så. Ja. Sådan kan det jo gå, når man ikke passer på, ikke også?
Lad mig se, at vi får gigabit forbindelser i fremtiden, så man kan streame i god kvalitet. Og der var, når vi kigger tilbage om nogle år, man sidder bare sidder og kigger på 900p gameplay, og bare tænker, åh kæft man, det ser pølse ud. Det er en skændsel, man. Man kan da godt høre, man kan, ikke? Jo, dig. Ja, okay, jeg skulle lige være sikker. Jeg synes, det er fucking sjovt, de der nogle lige der foran af YouTube, der sådan sætter sig ned. Altså, det, en ting er, hvis man sådan, sidder og tager nogle highlights fra en stream, det kan man ikke rigtig... Der kan du ikke rigtig ændre så meget på kvaliteten, jo, for det er jo ligesom den kvalitet, som stream der nu er. Men altså, dem der sidder op til offline og sådan noget shit der. Dem der sidder op til en OBS, de kan, der er fandme nogen af dem, der ikke kan finde ud af optage, men... Så sidder de der sådan og streamer med, eller de sidder op til med samme setting, som de streamer med. Og ser det bare fucking trash ud. Man sidder op til Fortnite offline eller sådan noget shit, der så skal man jo mindst have... Man sidder op til med grafikkort og så bruger 50.000 kilobit. Til at optage med. Alt andet det er lort. Ej, hvor det lækkert, så kommer jeg bare... Bare op til med grafikkort og så bare op til med 50.000 kilobit, så er der ikke noget problem. Sjovt. Har du nok gennem en soundbox, der er der ikke nej. Du gjorde det, P.S. Græd lige nu, fordi du læste min kommentar. Du skal ikke græde, mand. Don't you cry. Hvor var de der heldige tidlede? Jeg kan ikke se nogen. Ved mig, du er rimelig fucked. De løb sådan midt på rundt om. Bare en lille smule. Traps are gay. No. You. No. You. Må egentlig godt få den der soundbox. Kan man slå dig? Hvordan er jeg her? Der er i hvert fald nogen, der er døde her. Godt nok, det er utroligt, har I overhovedet set nogen nu? Nej, jeg har ikke engang set nogen. Der er et mæsket her, hvis du gerne vil have det her. Jeg så en i tilbage. Er det ikke så det? En? Ja. Ja, jeg har ikke engang set den her længere. Vent, var det jer, der lige åbnede en dør? Åh, der er en her! Over mig. Nej! Rækkerøv. Det er King Bamle Buslet. Hvem er der en sniper i? Ud til den bedste Mayo. What the fuck? Shout out to the Grey Mayo. Og der er en sniper her nu. Den er der skid. Rækkerøv. Vil du have en sniper, Jax? I need the snipers. Snipers, snipers. Vil du have en blå eller lilla? Du bestemmer selv. Og lilla? Nej, det må du bare ikke. Lilla er drenge jo. Rigtig meget. Ah, fuck. Fyren svævde paps, vi har en monster paps. Lidt mærkeligt, at jeg var alene. Åh, for godt sake, mate. Du har også fået kill, som jeg elsker, Jackson. Jeg fik 20 skorte damer. Det kan jeg ikke finde ud af. Så fulgte Burger King i Lyngby. Han nåede heldigvis ikke en lort, men han var stadig sød. What the fuck? Åh, for godt segway. Hvordan siger det? Hvad er det for en soundbox? Kæft mig, jeg kommer altid til at trykke på... Jeg ved ikke, jeg har ikke fået brugt den så meget, synes jeg. Fuck snakker jeg om min lille... For min kammerater, der har lånt den til fest og sådan noget shit, der de har sgu været glade nok for den, så... Hey, der er nogen lige herhen... Vi har taget til fest hver weekend. Oh my god, jeg snitter hans røv. Men den performer sgu godt. Næsten ligesom mig i Fortnite. Bare dårligere, selvfølgelig. En, der har sniperskud, måske. Wow. Jeg kan fandme ikke tro, han har gjort det. Ja, her. Er det dig, der er Alex, eller?
gang, mand. Der med Tukasita is the best meme ever. Der er meme is a lifestyle. Jeg ramte ham. Mads. Og der er de døde. Der var en af dem, der døde i hvert fald. Der med Tukasita. The fuck var det? Der med Tukasita. Yes. Fuck, man. Nej, jeg stiger for det så op. Seriøst, man. Fuck ham der. Fuck. Ramte en for 50 år. Stop med det. Hvad fuck laver du? Det er mit loot, hvad tror du? Laver han mig. Åh, jeg er syg til at loote. Maskine. En af der holder minishows, eller? Tænker han, at der er grunde til at spille her, mand. Det går fint. Jeg tager minis. Ja. Nogen, der er airbullets. Der er bare, nej, bare, nej, skal jeg tage dem? Okay, det kan jeg. Nej, jeg har kun 500. Ej, kom. Nej, kom. Kom her. Nice. Ej. Jeg havde ramt ham i hovedet, og der er flere, der er flere. Så hun har plays, mand. Jeg kan bare knock'e dem alle. De kalder mig Superman. Der er Jax, tag den her chok, ja, du har mere brug for den. Jeg har en chok. Der ligger sådan en chok der. Og så kan jeg godt lige tage den her. Nogen der er stor sjælp, må jeg ikke give mig den. I måske har launchpad eller sådan noget. Nej. Rap. Der er sygt mange af de der blå plader der. Åh, oh, kan jeg få lidt? Der er sådan lige af dem. Jeg kunne godt bruge 3 eller 4 af dem. Jeg bruger halvdelen af dem til fight. Det er en rimelig flæk, mand. Hvor mange kills har du? 4. Ah, nemt. Bang. Goodbye. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Jax, jeg føler aldrig, du drikker jeg føler aldrig, du drikker Mono på stream. Jeg har en monster lige nu. Var du? Det var lige før, der drak du ikke en, synes jeg. Nej, fordi jeg så spiller. Ellers spiller du bare, ligesom mig. Ja. Nogen, der er heavy bullets. Don't wank and drink monster at the same time. That is not very healthy. Jeg drak faktisk 2 monster i går. Bum bum. Nå. Man kan det få en soundbox? Den koster. Hvis man vinder et game, spiller man så flere games, eller hvad? Det ved jeg ikke. Nå, det burde du gøre. Bare lige fordi vi vinder. Nej, nu slår du sikkert. Saudis. Lad os bare lige køre.
Men det er ikke også, der har været her? Jo. Ringebyg. Ringe røv. Rigtig meget. Hvor er der nogen? Du bliver skudt fra. Hvad? Ikke og der. Langt væk. Sidst. Åh, ham. Ah, du blokerer mig. Sagde mig ikke meget ud af det der. Jeg kan stå ud til jer, hvis du lige kan komme bag dem eller sådan noget. Du er frækt. Okay. Nej, ja. Der kommer en til over derovre. Nice. Oh. Oh. Tag mig lige et skort ud, mand. Væk med dem, altså. Jeg reddede dig faktisk. Der var en bag dig.